Det er jo sådan med det her valgmøde, at vi har tilrettelagt det på den måde, at vi synes fra skolens side, det er interessant, hvis vi heroppe i det her panel kan få sikret, at vi får nogle aktuelle kommunalpolitiske dagsordner præsenteret, eller temaer. Det har vi prioriteret. Hej, jeg hedder Christian Juus. Jeg er formand for Venstre Ungdom, og jeg kom lige til at tænke på en lille ting, I snakker meget om, at musical akademiet er der, og der er helt vildt meget godt for drama og musik. Men Fredericia er nærmest død på billedkunsten, hvis man er i min alder i hvert fald. Ikke på Fredericia Gymnasium. Nej. Og så vil jeg også gerne sige til dig, Eden Tavlo, at og også dig, det hænger lidt sammen. Ham her, sygersælgeren her, som vi egentlig kalder ham til at starte med, som blev salgschef, jamen han er i gang med de ting her, og vi kan også se, at der er jo altså virksomheder, som slår sig ned forskellige steder. For selvfølgelig kan man ikke bare, fordi man ansætter en salgschef, få solgt flere grunde ude i Danmark C. Vi har jo økonomisk krise, men dengang vi ikke havde det, der blev Fredericia faktisk Danmarksmestre i at sælge flest erhvervsgrunde uden salgschef. Så det er jo ikke en salgschef, der kan komme og trylle, hvad det angår. At det der med Enhedslisten boykotten, det er dumt, fordi de legitimerer den, og Enhedslisten har givet dem alt for meget fjernsynstid. Så det vil jeg også bare gerne have lov at sige, at grunden til, at vi her i Danmark har mange færre nynazister, end de har i Tyskland og Sverige, det er fordi, at vi griner af dem. Vi tager debatten. Jeg kom til at tænke på det. Det var fint, at man gerne vil sælge det her jord. Men hvordan er det muligt, når vi har en finanskrise kørende? Altså at Fredericia og omegn, det er, altså, der er attraktive jobmuligheder og uddannelsesmuligheder. Jeg vil bare gerne høre, hvordan det hænger sammen med, at der er så mange på kontanthjælp i Fredericia. Kapitalen er nede på omkring 500 millioner. Vi har 1.500 millioner liggende i kassen og i obligationer og aktier. De penge skal ikke ligge i obligationer og aktier, de skal ud og arbejde. Og de skal ikke kun købe jord.